Jeg er frivillig i udetilbuddet, der har tilknytning til daghjemmet. Og det er et tilbud, som er på Stampmøllen, som er for yngre og demente. Og det er, vi mødes der om morgenen, og så får vi kaffe, og så laver vi noget øvelser, og så går vi ture, og vi hygger os. Og så er vi hjemme og får frokost, og på den måde der, det giver mig en hel masse. Så føler jeg jo stadigvæk, at jeg er noget, og kan gøre noget for samfundet også, og kan give noget til de der demente. Og jeg har jo arbejdet i mange år i daghjemmet, så jeg har jo stadigvæk kontakten med nogle af mine kolleger på den måde der, som jeg jo har nydt i rigtig mange år, da jeg gik på arbejde, så det giver mig rigtig meget. Så er jeg også frivillig oppe i Økologiens Have, hvor jeg laver mad til de frivillige. Ja, det andet er jo en gang om ugen, det er hver tirsdag, og det her det er så hver torsdag. Og der er jo en hel masse frivillige deroppe, og der er jo rigtig, rigtig meget socialt i det. Så det er så lidt noget andet.